2, 1 nu. Hej alle sammen, velkommen til denne video. I dag har vi Kenny med, som også er en del af vores YouTube-kanal. Han er faktisk med, jeg ved ikke om man kan sige med-owner. Vi er begge to owner af kanalen, så det var lige mig, der har lagt de 4 første videoer op. Så vil du sige noget, Kenny? Ikke andet end jeg ligner en abe i det her spil. Ja. Kan du snart beslutte dig for den fucking stilling, du vil være i? Nej. Nå. Yeah. Jeg sidder og spiller lidt Mount Your Friends. Det er det spil, du hedder, hvis I ikke kender det. Det er et mega sjovt spil. Også samtidig fucked up spil. Ja. Lad os sige, det gælder om... Og komme højst op som muligt. Ja, eller længst ud. Ja. Du er i hvert fald bare nogle mennesker, der kravler op af hinanden. Eller på hinanden. Ja. Det er faktisk også sjovt at optage med en. Jeg har godt nok optaget med en af mine venner, som hedder Mads, men han er ikke sådan med i kanalen. Go, Kenny. Så. Og vi lægger jo 2 videoer op om dagen, hvis I ikke skulle have opdaget det. Hvis vi kan nå det. Og det jeg kan sagtens nå det. Jeg har allerede optaget en masse episoder, som ligger klar til at blive uploadet. Hvis jeg selvfølgelig må lægge det op, jo. Det må godt lige blive revet af armhulhåret. Au. What the fuck? Ja. Alt godt fra McDonald's? Ja, fordi alt er bare smat. Ja. Hvad fanden hænger W fast i? Er det bare mig, der lyser den grønne? Det er din hjerne, der er fucked. Hvem mig lyser W grøn? I'm top of the world. Nu lyser den ikke grøn mere. Yeah. Har en kat på. Fordi jeg kan. Og lad os bare sige, vi kan muligvis godt være lidt racistiske i mange af vores videoer, men vi mener ikke noget, det er kun for sjov. Og det siger han kun fordi han er fucking racistisk. Ja, jeg er bare mørkeret. Det var ikke mere racistisk. Nej, slet ikke. Hvad laver du? I'm on the top of the world. Wow. Han skal hænge der, og skal han hænge der. Du er lidt af et svin. Du lugter lidt af vin. Ej, nu håber ikke, du gør. Wow, get to the jobber. I'm on the top of the world. Som I kan se, bruger vi OBS til at optage. Ja. Lige nu. Det kan godt være, at vi investerer i Fraps eller Bandicam. Nej, vi investerer aldrig nogensinde i Fraps eller Bandicam. OBS er gratis og godt. Og meget bedre. Så. Men ja. Det kan også være, at jeg kommer til at lægge nogle videoer ud på et tidspunkt, men ja, alene. Det håber jeg faktisk, du gør på et tidspunkt. Jeg har bare ikke lige nogen optagningsprogrammer lige nu, så... Get to the jobber. Og vi skal ikke lave, Mathias, vi skal ikke lave den der igen, som vi lavede med Patrick, hvor man ikke kunne komme op. Det var nederen. Jo, vi gør. Vi skal prøve at gøre det svært for hinanden. Nej, det er jo nederen, Mathias, fordi så kan du slet ikke komme op. Det var... Så... Nej. Spørgsmålet, har du Gravity til? Den er på space. Nej, jeg svarede nok være. Fuck. Hvad fuck af? W, så er det A her. Ja. Fuck. Spørgsmål. Var det den her, du ikke vil have mig til det? Nej, men det er ikke den, jeg mener. Jeg mener, altså, den der kan man godt komme op over. Men hvis du får den helt hen til siden,
Altså, hvis du bliver ved med det der, dude, så kan man nemlig ikke komme op. Det er mega nederen. Eller må du godt. Nej, men det gælder stadig om at vinde over hinanden, jo. Ad. Ja. For fuck, du er klam. Grab that dirty dick. Grab that dirty dick. Dirty dick, what the fuck? Det er ikke det. Tag A'eren for helvede. Jeg har ikke lyst til. Du er jo fat i agurken. Ja, selvfølgelig gør det det. Bogstaveligt talt. Jeg er ikke bøsse, så... Jo, lidt. Den eneste, der er bøsse på den her kanal, det Det er er dumt. Mathias. Som er mig. Ja. Og Kelly, eller noget mere Valdemar, må han så hedde, ikke? Nej, prøv at gå ud til siden. I'll get to the job. Okay. Sut på hans fod, sut på hans fod. Fuck, hvordan gør jeg det her? Hvordan får jeg til at sutte på hans fod? Hører Jeg jeg har op ikke på. tid nok til at sutte på hans fod. Jeg tror, vi er oppe på 9 mænd nu, og sådan noget. Hey, kom længere ned. Hvad? Kom så. Nej, der var lige 5 sekunder tilbage. Ja, dude, jeg var stadig over. Hvorfor har han der hår på brystet? Det passer bare ikke til noget af hans hoved eller noget som helst. Fuck. Og nogen vil nok mene, vi er rimelig dårlige, men vi har måske spillet det at spille i en time eller noget i den stil, så... Fuck lortespil. Det er ikke et lortespil. Ja. America, fuck yeah. Au. Og jeg fik kravler, mand. Okay, sådan kan man også. Hvorfor holder min mand så for det ene øje? W. Hallo, du siger W. Okay. Jeg sagde W, ikke space til din nar. Og grund til den her window mode, ikke? Det er fordi, at jeg vil ikke kunne optage. Det har jeg nemlig prøvet før, hvis den er i fullscreen. Så. Men ellers i CSGO og sådan noget, så kan man jo indstille den på sådan fully windowed. I'll get to the job. Hvor fuck stryger W så? Bare det. Prøv at se på, hvor stærk man skulle være for at kunne gøre det her. Kick him in the balls, kick him in the balls. Mm. Jeg kan ikke komme ud. Jeg kan sjovt trykke på D nu. Jeg trykker D. Nej, det er bensklis. Prøv at trykke A, kan du strække det lidt mere ud? Stræk det ud til siden, Kenny. I'm on the top of the lag. What the fuck? Hvad, har du problem med farfars pølse? Det er bare hive i agurken. Hiv i den agurk, den er fucking hård. I can flex ball. Ja, vi æder pizza. Jeg prøver bare at gå ud til siden, så du ikke kan klare den. Men jeg tror ikke, det nytter noget. Dun. Ej, det minder mig om, hvad en af mine spejderledere sagde. Eller FDF-ledere. Hvad sagde han? Med pizza, det var fordi han sagde, at man skulle have bearnaisesauce på pizza. Det skulle smage rigtig godt. Det smager fucking godt. Jeg har aldrig smagt det. Det er seriøst, det skal du prøve. Det smager virkelig godt. Det lyder mærkeligt. Du kan også prøve kødsovs på. Det smagte jeg op i Skagen på et tidspunkt. Og det smager godt. Jeg tror, jeg smager det med bearnaisesauce. Eller kødsovs. Bearnaisesauce er bedre. Synes jeg.
Ja. Kødsovs smager sgu da fucking godt. Ej. Det er bare fordi, der er gris i og sådan noget. Nej, det er god kød. Og så hænger jeg her. Hvordan skal Okay, jeg komme så op? nu kan jeg bare være et svin over for dig og lukke den af. Jeg prøver at gøre det. Skal jeg godt? Mhm. Du brækker jo fjeset, mand. Det bliver jeg af. Men jeg skal bare lige højere op. Vinder jeg nu ikke, og så flækker jeg. Hvad du vil lukke af for mig? Så du kan komme op. Så det var den der, jeg sagde, man ikke skulle lave, men nu lavede jeg den bare lige for at vise dig, hvad man ikke skulle lave. Ja, Ja. Nej! Du har tabt. Indse det. Du kan ikke komme forbi. Jeg skulle have sagt sådan noget. Du kan ikke komme forbi. Ninja! Du har tabt, dude. Du kan ikke. Prøv lige fucking komme op. Prøv lige kom op. Seriøst. Hey, grab that dirty dick. Hold da lige kæft. Jeg lavede ninja nu. Okay, og så skynder jeg mig kraftedeme. Du kan ikke. Kom op. Ja tak. Du kan ikke. Hvad sker der? Jeg kan ikke kravle længere ud. Lige netop. Det er det, jeg siger. Det... Så du har tabt. Simsala baby. Ja, kom vi skynder os og kravle op. Ja, det kan jeg sgu da godt nu. Ej, hvor nederen du låste den. Jamen, det var det der, jeg mente. Fordi jeg var bange for, at du ville gøre det, hvis jeg ikke gjorde det. Så det er derfor, vi ikke skal gøre det. Nå folkens, det var det for denne episode. Tak fordi I så med, og vi ses i næste afsnit.